redning, Per. Fibel redning. Fibel redning. Du behøver slet ikke gå i skole, så god du er, som man kan sige. Skal jeg ikke bare have fri resten af livet? Hvad vil du få penge for så? Jamen, jeg vil jo bare skate og tjene penge på det. Så er jeg jo heller ikke fri. Så er jeg skater bare. Så laver du trods alt noget, der er fedt. Ja. Du skal til at optage den første scenedag. Det bliver rigtig hyggeligt. Tak fordi I gad at følge med i min dag, og nej, tak fordi I så med på min video.